holde lidt mere med på egen film. I må endelig huske at like alle mine film ude på YouTube med mine to søde Tintille og Tilly og Laban. Og så vil jeg blive rigtig glad. Så nu kan Susan og Kia og Svend og Kurt se den her film med mine søde tintillaer. Sådan der.